Eller kommer hun her til lån, der har leveret. Og det må til lån. Men jeg holder investment lige at 10,000 at the end of the month, hvor jeg snakker på 20,000. Down a go. Holy. Det er noget af problem. Yes, man, jeg nede hold this thing. You know. Okay, så nu har du lige en lille kategori. Det var måske du går eller for at have for at få en eller for at holde investering. For at blive min bibel, det er det man lige skal have. Det er så bredt at investere. Så klar, hun er meget god til at investere. Okay, det er så. Ah, det er jeg god så han ikke sjovt at se os. Okay, så. Es mala con un oye. Y va a tener que llevar poco chimi que hace. Por ahí va a poder. Me voy a poner la. Ahí está.